Hej så alle sammen, og velkommen til endnu en video her på min kanal. I dag skal vi lave en unboxing. Jeg har simpelthen købt et kamera, som ikke sælges mere. Den sælges simpelthen ikke længere. Det er Polaroid Complete Spectra System med film. Den er fra USA. Står der Original Country. Lad os kigge på det. Jeg kan se noget her. Der er simpelthen en taske her. Jeg kan se noget. Polaroid Spectra System. Skulle være sådan næsten i ny tilstand. Der er det kamera, som ikke bliver solgt længere. Man kan købe det på eBay. Brugt det. Men den skulle være sådan splinter ny i det. Så man kan se, der er kun en lille smule snavs eller lidt. Og det går nok. System control. Klassiske Spectra-system. Jeg er spændt på at se, om det er et kamera, som stadig dur den dag i dag. Den skulle være fra 70'erne eller et eller andet. Og så de her meget sjældne film med kulør. Der står der, hvor man skal opbevare
de her film. Med en temperatur under 24 grader. Altså, de skal ikke være frosne. Den skal simpelthen være inde under frakken for i mindst 1 minut, for at holde den varm, imens den udvikler sig, altså selve billedet. Så det er ret spændende, fordi jeg har set sådan en Netflix-dokumentar, den her, i princippet, som den skulle gerne kunne opfange ektoplasma, som de her ånder kan bruges til at kunne kommunikere sammen med os mennesker. Ja. Så er det meget spændende, synes jeg. Så en taske her. Til kameraet. Jeg skal nok få styr på det. Jeg er ikke kameraspecialist. Men I må gerne hjælpe mig nede i kommentarfeltet, hvis I kender noget til sådan gamle kameraer, som Polaroid siger. Model 7030. Der må jeg indrømme, der er lidt på udebanen, når det kommer til gamle kameraer. Så er der en manual her. Special Effects Filters. Filtres på Effects Special Polaroid Spectra system. Og der er simpelthen et billede af Steve Marcel. Eller hvad står der her? Steve Manuel. Steve Marcel, måske Manuel. Steve Marvel, måske står der, eller et eller andet. Den har simpelthen kostet $19 dengang. En special effect filter. Ja, men det var den unboxing. Håber I nød den. Så skal jeg bare finde ud af, hvordan man putter film i den her. Og et specielt kamera med håndtag. Der er sådan en klappe, man kan trække tilbage. Nå! Og det er simpelthen for at lukke kameraet.
Jamen, så må jeg lige finde ud af, hvordan man putter fotofilm i det her kamera. Ja. Jamen, jeg håber, I nåede videoen. Så må I ses til næste video. Ha' det godt derude. Goddag.